skal også have den her til at dreje. Måske skal der lidt mere vind. Der skal mere af deroppe. Der, så der. Ja. Så skal den være sådan der? Ja, sådan, så det er dyt, dyt, så det ligesom skal står sådan lidt. Mere vinkel den her? Ja. En lille smule længere ind der. Ja, jeg har jo et kæmpe tov. Hej Lotte. Hej Kirsten. Tovbanen.